Download Viva Wallet POS-appen og tag imod kortbetalinger ved bare at bruge din telefon. Indtast beløbet. Tap kundens kort eller digitale wallet på bagsiden af din telefon. Det var det. Glem de gamle kortterminaler. Ændr den måde, du bliver betalt på, og transformer din virksomhed. Prøv det nu. Viva Wallet. The future of payments now.